Oh, damn! Det er lige, hvad man har brug for. Det må være godt for dig. Hvor det knap. Jeg var lige ved at gylpe, da jeg kom ud. Ej, hvor er det virkelig slemt der. Ja. Du har ikke haft akvarie. Nej, det har jeg ikke. Fuck, hvor er det klart, mand. Og Magni, han nyder det bare. Han er vild med det. Jeg har fundet en fisk tur. Fisk. Det er bedre, det her.